Vend nu frem. Vend nu frem. Skal du ikke sige velkommen? Nej, du skal finde den fuck fløde frem. Hvor gammel er den? 12-4. Nej, vi kombinerer dem. Nej, det gør vi. Det gør vi altså ikke. Hej og velkommen til den 14. I dag skal vi til noget, jeg har glædet mig rigtig meget til. Vi ved, han har en lidt, en lidt sart gagreflex. Den er sådan lidt ivrig for... Ja, hvis I synes, Camillas, den er... Den er slem, så bare man siger til Wick, at taberen skal have et rot æg ned i munden. Så bliver han sådan... Nu kan han allerede med en brang. Det gør vi altså ikke. Og så er der den her for gamle, altså kirsebær sovs. Det er bare sådan en helt tyk fløde på her. Og sådan noget gelé. Altså jeg synes, taberen skal sluge ægget, og så skylle ned med det her. Ja, hvis du taber, så er det fint. Så aftaler vi lige, at du taber. Jeg aftaler ikke noget for mig. Okay, du synes ægget er værst? Ja. Okay, så laver vi draft. Jeg vil have noget af den der gag reflex. Det vil jeg. Taberen får ægget. Lav en Rocky. Vinderen får kirsebærsovs. Og hvor meget er det et shot? Eller er det, skal man tage den? Hvor meget skal vælges op? Ja, vi er jo ikke blevet enige om termerne endnu. Ja, så jeg vil gerne have begge to kombineret i én. Men jeg kan også se, du... Jeg har det vondt. Taberen får ægget, og vinderen må nøjes. Ej, hvor er det lækkert. Skal det være så tykt? Ej, det kan jeg sige. Ej, kæft, det blæver. Må du se? Det kan komme ud af koppen, jo. Den er ikke just frisk. Puff. Ja, det er en lortflæng. Vi kan også kombinere dem. Og så bliver det på mirakuløs vis meget bedre. Ej, men så er der en chance for at ikke få noget af det. Så er det gourmet, eller hvad? Ja, så er det faktisk gourmet. Er det et taber, vinder? Det er loss for dig. Vi får noget fugleinfluenza, det er ikke der. Er det vi siger? Ja. Godt. Jeg håber faktisk virkelig, du får ægget. Jeg bliver så lykkelig, hvis du får ægget. Altså. Nu prøver vi. 1, 2, 3. Han købte mig det godt! Yes! Ej, jeg skal have det ikke. Ja, det er rigtigt. Det er deroppe til at spille. Nej, Joker. Du har lige set, at jeg er blandet. Jeg kan ikke. Okay. Tak for i dag. Det har været et godt afsnit. Hvor du slipper for de her klumper her. Vi er stødt på nogle tekniske problemer. Jeg ved, hvad med ikke. Teknikken kører perfekt. Altså, det kan jeg simpelthen ikke. Det kan jeg simpelthen ikke. Hold kæft, hvor er det fedt. Hold kæft, hvor er det fedt. Det kan ikke lade sig gøre. Det har jeg godt. Det er i nødstilfælde. Det er ikke sådan, at du lige går sådan her, og så du skal sluge det. Det skal ned og vende. Det skal ned i maven. Det skal ned til Rudolf og vende. Jeg kommer ikke hernede. Allerede lige så snart jeg kommer ind, så begynder galden at komme op. Galskaben. Men hvordan skal jeg gøre det her? Altså, kan jeg få en kop? Jeg ender lige et glas til dig. Ordentligt. Så man kan se ægget. Hvorfor skal man kunne se ægget? Det er lidt af nydelsen for os andre at se dig sluge ægget råt. Så jeg sidder over og nyde min. Ej, det er en splatter. Ej, ikke sådan. Ej, ikke. Sådan en kylling i foster. Ej, jeg kan simpelthen ikke det her. Du får lige hjælp. Du får lige hjælp. Så ringer du til en, der vil tage det? Nej, det er tæt på. Kom så. Kom så. Gør det for mysli. Kom så. Det kommer ikke til at ske. Det er noget hertil! Jeg kan simpelthen ikke gøre det. Jeg troede, jeg kunne bare tage det i hurtigt. Det er simpelthen for varmt. Hvorfor bliver du med? Kom så. Jeg tager det her nu. Og dig? Kom så, champ. Jeg kan. Kom nu. Stavler posen. Bare kast det ned. Kom så. Forestil dig en jægerbombe. Kom så, du kan godt. Kom nu, gør det. Det kan ikke ud af koppen. Lige snart det rør. Det kommer i kontakt med indersiden. Skal du? Kan jeg ikke. Skal du? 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 Ikke mere. Ej, hvor var det? Ej, jeg blev sådan givet af vandskunden. Hold kæft! Ej. Ej, glasset er helt varmt. Hvor er det ulækkert. Tak for dag. Ej, jeg var sovet, Ej, jeg nød det virkelig.